man bliver vidne til en forbrydelse eller kriminalitet. En gang imellem sker det, at nogen tager sagen i helt egen hånd. Det kan min næste gæst i hvert fald skrive under på. Velkommen til dig, Morten Skjærbæk. Jo, tak. Inden jeg lige skal høre din historie, så kunne jeg godt tænke mig at begynde med at høre, altså før det her skete i søndags, hvordan havde du så forestillet dig, at du ville reagere, hvis du blev vidne til for eksempel det, du blev vidne til i søndags? Jamen, jeg tror da alle de har tænkt som tanke, at man vil gerne lige klare ærterne og være dagens helt. Det er da noget, alle de går og drømmer om. Og det skete jo for mig i søndags, så det er jo helt kanon. Din drøm blev til virkelighed, at du tog affære selv. Lad os høre en gang, hvad det var, der skete. Du kommer hjem til dine forældres hus. Jeg kommer hjem til mine forældres hus, og lige det, jeg parkerer og stiger ud af bilen, så ser jeg nede i vores baghave, at der kommer 2 mænd løvende ned ad græsplænen. Og jeg tænker, det var da sjovt, fordi hvad skulle de lave der? Og ham den ene, han snubler så, og så kigger han jo på mig, og vi får lige øjenkontakt, og jeg kan godt se, at han ikke var udlændinge. Og det var da lidt underligt. Så skynder jeg mig ind i min bil og kører om på den anden side af vores hus og kører op ad vejen. Og der ser jeg så, at de stikker af, hvor der kommer en chauffør, den tredje romaner, som samler den op. Og det var jo, man kan sige, det var jo så her, man normalt ville, altså helt almindeligt bare tage telefonen og sige, at der er nogen, der er brudt ind i. Det gjorde jeg også der, men... Men du gjorde lidt mere? Ja, jeg kørte på tværs af vejen der. Jeg låste så godt nok lige dørene i bilen, fordi de skulle i hvert fald ikke ind til mig, det var sikkert. Men de ville altså bare køre udenom mig og prøve på at flygte den vej. Og så starter der faktisk en regulær biljagt her? Ja, det var faktisk lidt en biljagt, ja. Jeg har politiet i røret under hele forløbet, hvor de sidder og guider mig og siger, at selvfølgelig skal jeg lige tænke over min egen sikkerhed og andres sikkerhed, og jeg skal selvfølgelig også køre forsvarligt, men følg med dem så godt jeg kan. Men de siger grønt lys for, at du simpelthen kan... De siger grønt lys for det, ja. Altså, er der ikke noget tidspunkt, fordi det går jo stærkt det her, kan jeg forestille mig. I kører vel rige? Jo, vi kører stærkt nogle gange, og de ændrer hastighed hele tiden, og ind ad små veje og ud igen, og prøver på at smide mig af og overhale lige sidste øjeblik, så jeg ikke kan nå at komme med. Men, og du er kun 18 år, så må du lige have fået kørekort? Ja, jeg har kun haft kørekort i en halv tid. Så. Okay, du har trænet godt. Er der aldrig noget tidspunkt, hvor du tænker, nu lyder det her jo som en eller anden actionfilm, men hvor du tænker, nu bliver det måske farligt? Ja, der er til allersidst, lige inden de kører galt, hvor der vælger han så at køre over for rødt. Der var 2 lyskryds, da de kommer til Brande, og der vælger han at køre over for rødt begge gange, hvor de tværgående veje, hvor der kom jo biler selvfølgelig. De blev nødt til at bremse rigtig kraftigt, og han når lige at undvige dem begge gange, men det var så tæt på at kunne gå galt. Og hvad gør du der? Jeg gjorde der, jeg tændte katastrofeblinker og kørte lige så fint efter igennem og fulgte efter, men jeg var ved at tænke, at nu skal vi se til, fordi det kan godt gå galt det her. Ja. Men så er det, de kører galt? Så i svingen lige efter, han får uro på bilen og kan ikke rigtig rette op og komme over mod en kantsten. Og jeg tror bare, han vælger så at rykke i rette for at rette op på bilen. Og der kører han så over i den modsatte vejgrøft og lander. Og her stopper det jo ikke, fordi man kan sige, nu er de jo på en eller anden måde, har du fået dem standset på en eller anden facon, men det er også hvad gør du herfra så? Jeg havde mange tanker i hovedet lige der, hvad skal jeg gøre nu? Jeg kan jo ikke stå selv med de 3 mænd, løber de alle sammen, det er lidt overærgerligt. Men der kommer 2 biler, modkørende biler, som holder ind og skynder sig ud, fordi de tror selvfølgelig bare, at det er en, der kører galt, så de vil selvfølgelig ud og kigge, de er jo nysgerrige. Men jeg får så råbt til dem, at det var fordi, de var indbrudstyve, og de skulle lige prøve at holde dem tilbage. Og jeg snakkede færdig med politiet, og så kom der ham om for krydset, han kom også. Han var også noget utilfreds med, at de havde kørt, som de gjorde. Han troede jo også, at vi var nogen, der kørte race. Så han skyndte sig lige om for at se, hvad det var. Han skulle til at sige, så der kører så sindssygt. Ja. Og så får politiet så anholdt dem, og man ved jo ikke lige nu, om de måske har gjort det før, for I har haft indbrud før. Vi har haft indbrud 4 uger før det her. Og det er samme vinduesparti, de har brudt ind af, og samme metode, de har været oppe på vores loft, og alle døre står åbne. Men den her gang, der har de nok bare ikke nået at tømme. De har ikke nået at få noget med sig. Vi har i hvert fald ikke fundet noget, vi mangler. Jeg synes, det er sejt, det må man sige. Hatten af for dig. Hvordan havde du det bagefter, da du ligesom, når det adrenalinen ligesom har lagt sig? Jeg har slet ikke regnet med alt det her, og aviser og så videre, men det var bare helt, man sad, det var en drengeår, der kom oplevelse. Ja, hvad sagde dine forældre? De var stolte. Nå. Rigtig stolte. Og jeg er måske også lidt nervøs, så tænker jeg, der kunne jo have været sket. Ja, der kunne jo være sket noget, og heldigvis gjorde det ikke det. Ja. Sejt gået. Politiet, kan jeg sige, Herning, de er også meget stolte over din indsats, men hvad de har at sige til dig, det kan man høre i Godmorgen Danmark, hvor du også er gæst herinde. Ja. Tak skal du have, fordi du kom. Selv tak.